Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Creative, og vi spiller et escape map, der hedder High Tower Escape Map. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Der står det enten, om jeg kan komme igennem det her mystiske tårn. Og der er 13 levels, og der er noget puzzle, og der er noget parkour og noget mazes og sådan lidt forskellige ting. Så det er lidt spændende. Det har jeg lidt store forventninger til. Som altid, inden vi går i gang, så skal jeg selvfølgelig sige kodekørende ind i itemshoppen. Ja, nu viser jeg ikke lige itemshoppen den her gang, men stadig ikke brug lige koden kørende, så er I dejlige. Og så skal jeg også lige sige, at I selvfølgelig gerne må subscribe og like videoen, hvis I ikke har gjort det. Og husk lige at tjekke min second kanal ud, for det er sådan, at jeg er i gang med at lave Pondus. Og hvis I ikke allerede følger med i det og har lyst til det, så gør jeg det på min second kanal. Pondus Plus Plus Sæson 2. Så det kan I se derinde, der er link ned i beskrivelsen. Det er der altid. Men lad os komme i gang. High Tower Escape. Yes. Og det er sådan en blanding af noget escape og noget puzzle. Og jeg tror, der står Death Run. Det kan jeg ikke se nu, kan jeg? Nej. Jeg tror, jeg står noget Death Run også. Og sådan lidt forskellige ting. Så det er lidt spændende. Ej, jeg tror, jeg skulle opad. Det skulle jeg måske også. Jeg skal ikke der. What? Jamen. Ud her. Sneaky, sneaky. Jamen. Hvad med den anden vej? Sneaky, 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 sneaky. Ah. Very sneaky. Ah. Hvad skal man så her? Op igen, eller hvad? Det ligner det bare lidt. Det kan være, der er et hul igennem en af guldtæpperne. Ja, det var der. Ui! Wait a minute. Okay, så den her, det er simpelthen bare død. Okay. Okay, nu prøver vi. Man kan ikke stå her, vel? Næh. Der er også et guldtæppe hernede. Men det er en eller anden tit der. Wait, er jeg fanget nu? Ah nej, kun her. Okay, så det der guldtæppe skal jeg passe på. Går jeg ud fra. Ja, måske. Kan jeg komme helt over? Hvad kan det? Her. Og herover. Ja. Så er der sikkert også hul hernede. Ja. Oh my god. Jeg prøver lige igen. Jeg tror også, man skal dernede. Man skal ned i en af dem. Det er måske bare på bait trapsene. Oh my god. Nå. Okay, så her. Prøver vi igen. Og så lige være opmærksom på trapsene. Så jeg skal helt herover. Wow. Hvem venter, kan man komme videre op her? Nej, det giver ikke nogen mening. Eller hvad? Kan man... Wait a minute. Sneaky, sneaky, sneaky. Efter jeg er klog. Er der et spawn pad et eller andet sted måske? Det er en death zone, det der. Okay. Kæmpe sneaky. Jeg skal nok op til vinduet. Eller ikke der. Au, der er fuk. Men der. Og vi går derned. Ingen var man dør, var det ikke? Jo. Så prøver vi at gå længere op. Ja, checkpoint. Okay, level 3. Hvad fanden var level 2 så? Det er det første checkpoint, jeg har fundet. Nå. Okay, jeg går ud fra... Okay, bælterøjer. Det bliver det her. Oh. Det er jo helt klart, fordi jeg har lavet mappet. Han er jo... venstrehåndet, så det er den her. Ja, nemlig. Du lige... Eller hvad? Sådan, og nu... Går vi lige... Og så skal man vælge igen. Nej, what?
Nå, det er bare de to andre rør, der fører derned. Men hvad? Ja, de andre rør er ført derned. Men her, der dør man. Her gør man ikke. What the fuck? Jamen så derovre? Næh. Ja. Dør man her? Hvor dør man, og hvor dør man ikke hen? Man kan lige nu komme ind her måske. Sneaky, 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 sneaky. Kæmpe sneaky. Og så... Nej, selvfølgelig. Okay, jeg kan lide det, jeg ved. Så tror man, man er smart, og så... Ja, det er sgu ikke det alligevel. Okay. Eller jo, det går, det er det, man skal sikkert bare ikke... Man skal sikkert ikke... Man skal sikkert ramme hovedet i den der. Man skal ikke den vej. Oh my god. Ah, altså... Og så her, ah... Jeg kan blive på dem her. Ja. Det var jo glat den der, det kan det ikke gøre for. Uh, 100% kommer til at dø et eller andet sted herinde i. What the... Er der ikke nogen sted, man kan komme op? Næh. Der kan man stå. Er der andre indgange herovre måske? Ej, så er jeg checkpoint. Sådan der. Okay, skal vi lige prøve at snisse rundt om her. Lige kramme væggen. Sådan der. Så er der simpelthen tre checkpoints her. Okay. Vi lige tjekke, der er ikke andre måder at kunne klare det her på, vel? Det var det, man skulle. Det må det være. Så nu skal vi herind. Lige tjek her, bare lige for en sikkerheds skyld. Okay, så vi går næsten ud fra, at man skal... Er noget måske? Hvad er det her? Ah, så troller han mig simpelthen. Okay, jeg tror måske, han skal dernede. Vi kan godt prøve det. Vi prøver lige det andet, og se, om man bare dør sådan helt tilfældigt her. Man kunne... Okay. Nej, det kan man ikke rigtig. Jeg. Hvis jeg går hele vejen herud. Nej. Der er bare en death barrier der. Hvordan skulle jeg kunne komme i op? Kom stå. Ah. I see. Wow. Ikke meget plads på den her. Prøv her eller højere op. Måske skal jeg prøve her. Nej. Herop. Det kan måske være en ting, det er. Herind. Og kan man komme herind? Sådan der. Det kunne også være en mulighed. Lad os prøve det. Ja, det var det, man skulle. Okay. Level 5. Det er godt nok mange planter, de har herinde i sådan et hotel. Jeg ved ikke, om det er et hotel, det her, eller hvad det er. Her skal man se bare finde et eller andet tilfældigt sted at falde ned. Det er også fornemt, det der, ikke? Eller hvad? Er det den rigtige vej der? Det kan det ikke passe. Nej, men venter man kan... Gå igennem den her. Nej, er der noget derop? Det går man skal opad. Ja, det kunne godt ligne det. Så skal man herop. Hvordan kommer jeg op på den der? Sådan her. Ja. Wow, okay. En gang til. Herop. Og herovre. Hvad skal man så? Jeg ser flere af de der. Jeg kan hoppe i det der, kan jeg? Det kan jeg godt. Herovre. Ah. Ja, okay. Åh, fuck, okay. Er der huller? Der. Wait, what? Nå, så skal man huske farver. Grøn. Man skal kun gå ved det grønne. Grøn. Her er det grøn.
Nej, okay. What? Ja. Yeah. Og så man skal krabbe under den her. Ja. Grøn? Nej, selvfølgelig ikke. Rød. What? Nej. Wait, what? Det er bare mærkeligt. Så er det pludselig... Der er ikke noget, der giver det væk, jo. Åh, oh, det er anden jeg gør det der. Pjuuuha, okay, okay, okay. Der er alle checkpointsene for at være sikre. Okay, hvad har vi her? Vi har en dør der, som... Måske kunne være noget... En vej over der, der er noget derop måske. Det ville jo god mening, at det var døren, ikke også? Fordi det er ligesom... Det ville ikke også være... Kunne det... Prøv lige at tjekke her bare lige... Ja, okay. Worth a shot. Der er lidt forskellige trap ting derop. Okay. Men prøv lige, skal vi starte med den her? Simpelthen. Der er et hul. Wow. Kæmpe bait. Okay, så det... Jeg kan godt lide ham mapmakeren her, det er virkelig... Det er nogle sjove ting, han lige sådan snider ind med. Det her der ryger man sikkert også bare på døren, men vi prøver lige hvordan. Kan man gå igennem den? Nej. Tre. Wrong. Okay, wow, fuck you. Wow. Wow. Fuck you. Okay, hvad er det her for? Kan jeg lige sådan ramme eller andet der? Ja, så ved jeg, at den skal ikke gå ind af. Okay. Næh. Altså, det er også bare en trap. Ja. Jeg er sådan 100% sikker på, at det ikke er en af dørene, fordi jeg tænker bare, det er for åbenlyst. Nu prøver vi alligevel. Jeg gør noget. Ah, okay, nej. Jeg mener heller ikke, der er noget bag den der. Næh. Flere traps, eller bare en death zone, eller hvad dør jeg til nu? Nej. Wrong way, yes. Really? Oh my god, jeg kan se noget, et guldtip her. Man kan komme herind. Kan man det? Er det her? Wait, what? Hey. What? Okay. Yeah, very nice. Så spilte jeg så meget tid der, kan man sige. Kan man gå ind her? Ja, nej, der er... Men der kan man komme op i vinduet. Der er selvfølgelig nogle steder, man kan hoppe rundt her lige. Man kan komme derover måske. Ved at komme op her på en eller anden måde. Hoppe langs dem. Jeg er 100 på, man dør, men jeg skal lige prøve. Død. Wait, what? Wait, what? Okay, så det var en anden... 8 end her. What? Åh, jo kig. Jeg ventede, der er ikke noget for den her dør. Og det var den okay. Det var den, der gav mest mening. 8,5, så er vi simpelthen i min pool nu. Ja, okay. Okay, det er et kæmpe level der. Dør man af vandet. Vi skal... Okay, kom op igen der. Okay, vi skal lige kigge. Vi skulle gemme sig et eller andet i vandet. Er der et hul, men... Hvorfor man dør her? Ja, ah, det giver mest mening. Ja, ud med skraldet. Yes. Oh, jeg kan godt lide ham med fingeren her. Det er virkelig godt lavet. Nej, nah, det går med helt kætte.
det kan man nok ikke. Ellers lad os prøve at kigge rundt omkring. Lige se rummet. Se det andet. Okay. Vi har en altan. Med... Nej, lige ikke, der er noget deroppe. Hvad med derovre? Kan man komme der? Jeg skal lige prøve. Altså, det er bare traps. Ja, okay. Jeg kan godt lide det, han lavede med mig. Det er nice. Jamen, herovre er der noget der også. Så det vil... Jeg kan ikke engang komme op, kan man? Ej, der er heller ikke noget dernede, man kan komme med. Det er 9 dernede. Uha! Så skal man skrive op her? Eller om bag trappen her? Åh, den er okay, nevermind. Så man kan stå på. Ligner det. What how? Der er et dæk der. Og død? Ja. Ja, igen. Han er snedig, han er. Meget snedig. Ja, okay. Nu er vi herinde. Er der sådan noget... der måske. Sådan. Nej, man skal der. Okay, ja. Der var en plakat mere. Okay, så der, og der, og herop. Der er noget. Og... Is this... Der er to veje her, eller hvad? Hvorfor vej tror vi, det er? Rummers. Og der er flere veje herude også. Og en vej ned her. Og to rør. Yes, jeg mener jeg kan se derfra, altså til den her vej. Okay. Pyha. Okay. Næste level. Altså bare uendelig. Det er simpelthen bare en labyrint. Okay. Kæmpe is. Please, det er den rigtige vej, det her. Wait, what? Så skal jeg vel... Dør... Men der er hul, selvfølgelig. Eller så dør jeg der. Altså... Stoler jeg på det her? Nej. Hvor godt, jeg skulle gennem det der igen. Okay, perfekt. Så er der en parkeringskælder. Og dæk her, som man ikke kan komme ind til. Hvad? Okay. Heller ikke den der vej fra. Nej, det er simpelthen bare... Okay, det kan man ikke røre. Okay. Fair nok. Næh. Ja, fuck. Hvad er det her? Og det er bare lyset på væggen. Okay. Hvad er det her for noget? Men hvorfor er... Hvorfor er det den eneste, der finder baglygter på? Jeg kan ikke gemme sig et eller andet. Jo, ja, jeg tænkte det. Okay, det var det, der gav det væk. Okay. Jeg synes ikke, der er nogen af de andre, der havde... Jo, deroppe. Nej, hvor heller ikke. Okay, så er der masser af boards her. Der er bare det eneste her. Der er ikke nogen af dem her, der har... Nej. Man skal sikkert over der. Og nu er boardet mere nede, selvfølgelig. Yeet. Okay, nu er jeg herovre. Så er der jo... Det der, men det tænker jeg igen. Og ikke det
Åbenlyst. Skal jeg ud hernede? Nej. Den kan godt få kommet ned, okay. Der er fuld... Nå, her også. Ah, wait a minute. Wait. Her. Ja, okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal det. Jeg tror ikke, jeg skal bruge det dernede. Nå, lad os lige starte med... Det er allerede, der er et hul egentlig, at Tepp har fundet den trap. Dør gang. Hvad er der herinde? Død? Næ. Okay. Et eller andet, der gemmer sig. Herop. Hvad er det der? Rap. Kæft, det er godt baitet. Basketballbane. Her kan man stå på dem? Nej. En vasketøjs ting er ikke mere. Der er noget derop. Altså, jeg forventer at dø alle de her steder, men jeg kan godt prøve at tjekke. Jeg ved sgu ikke meget med mapmakeren, han er lidt finurlig. Går det opad? Og så er der sikkert en death zone for enden, eller hvad? Eller hvad er det her? Nå, det var rigtigt. Okay. Så er der nogle missionscykler. Motionscykler. Oh, yeah. Kan man gå igennem den her? Nej. Okay. Ja. Den her vej, I guess. Hvad skal vi så gøre her, tror vi? Undgå bouncer'en måske? Nej, jeg tror, vi skulle have ramt bouncer'en. Og... Der er en. Okay, heller ikke. Nej, tilbage til affaldet. Jamen, hvad fanden skal man så? Eller ikke et eller andet rundt om der. Skal jeg prøve at hoppe herud og se, hvad sker? Nej. Wait, what? Jeg tror ikke, det er det, der er meningen, man skulle. Ej, det tror jeg heller ikke, det er. Okay. Ja, respawn. Det er bare her. Mindre. Jeg tror ikke, han er typen, der lader mig gå igennem traps. Jeg tror bare, at nu skal jeg gøre det forfra. Oh my god. Hvad hvis man gør sådan her? Hey! Der er heller ikke en vej op. Nej. Det kunne jeg tage sådan noget. Nej vel. Are you kidding me? Det er det, man kunne se igen. Man kunne se den bil igen. Er det her den rigtige vej? Det burde det næsten være. Oh shit, det er skrald, er det ikke? Nej, nu er det ikke. Hul der, er der flere end det ene hul der? Tror jeg ikke. Wait, sådan. Yes, okay. Eat. Level 13. Movie theater. Som betyder en biograf. Og så er der en legetøjsbutik. Kan man gå ud gennem vinduen? Ja, det ligner ikke der noget. Nå, okay. Fair nok. Skal vi lige tjekke, vi løber igennem her, bare lige... Just in case. Okay, what? Der må man ikke gå hen. Jo, what? Okay, så lad os gå ind i legetøjsbutikken da.
Pokémon. Dinosaurus. Der, så det ikke gav nogen mening. Dinosaurer. Det kunne det godt være, men igen, det er nok død. Ja. Nu må vi jo lave noget parkour fra den ene til den anden her. Jeg er nødt til at teste begge to. Vi tager med, så med at gå op. Når de er der, så plejer det at være direkte en trap. Eller bare direkte tilbage. Okay. Så lad os da lige... Øj, man kan selv vælge film. Jurassic Park. Jeg kan godt gemme sig op i det der jo. Okay, skal vi lige få set, om de har lavet karser. Kars. Se, den her vej. Nej, godt. Kan man ikke gå og se kars? Okay. Så tager vi Jurassic Park. Her er nok gemt en del. Det kunne godt ligne. Okay, det går nogle tynde dinosaurer, hold da kæft. Ikke noget der, noget eller der, nej. Kom derind, nej. Altså, det ligner ikke rigtigt, at der... ikke passer, at der ikke er et eller andet, der skulle sådan ligne med... som i hvert fald en snud ud af. Det er man glad for at lave. Det kan ikke passe, at der ikke vil være en i alt det her. Hvor er den der? Ja, jeg tænkte nok. Hvad er det her? Skal man bare løbe? Den her vej. Okay, kan vi lige... Kan man tage stadig spray? Spray. Okay, hvor er hjørnet det helt herovre? Er der et eller andet her? Okay, det var et hul. Okay. Altså hul her også. Nej. Og her. Okay, wait a minute. I'm confused. Hope you enjoyed them. Ja, det var en rigtig god film. Og så kan jeg komme over til biler. Biler. Okay, så skal vi sikkert op på den her. Og tror vi skal snige os ned her måske så. Nej, er der noget her? Jeg tænkte det skulle være hernede måske, fordi jeg er dækket helt for. Der er også hernede. Ja. Det er ikke det første jeg kiggede, hvor fanden så jeg det ikke første gang? Beat hen til elevatoren her. Ned. Jeg kom fandme i mål. Det var faktisk rigtig godt escape map der. Det kunne jeg virkelig, virkelig godt lide. Har han lavet flere maps som her? Jeg aldrig hørt om ham før. Jeg skal lige prøve lige at se hvad det ellers er her. Der er nogle launch pads, hvor man kan gå udenfor. Dem jeg har udenfor, den kan jeg få. Jeg tænkte for det at smide mig ned. Jeg skal lige se hvad er der her? Og så kan vi komme op og løbe. Ah, okay. Hvad er det der? Er det noget? Ja. I don't know. Ej, vent lidt, jeg er uden. Så det vil sige, at jeg snød mig udenfor, det er faktisk en rigtig måde at komme udenfor. Fordi man ikke kan komme ud her. Ej, det kan ikke passe, man kan komme ud her. Nu prøver vi lige en af de andre her. Jamen, det er lige ud at kigge. Da fuck? Ved du hvad? Hey, Secret Room! Kæft jeg er god! RPG! Kæmpe mange RPG! Lag mere! Hvad har de til mig? Rockets, okay. Det kan bare springe ting i luften, eller hvad? Så kan jeg komme udenfor. Yeet! Ja, okay, jeg kunne ikke forstå. Siden han lavede alt det her. Og vi har nogle flere hemmeligheder.
Jeg tjekker lige efter, om der er et eller andet. Det kunne være, der var et hemmeligt. Jeg tror ikke, man kan andet. Jeg tror bare, der er en bil, der kører rundt i her. Wait a minute, hvorfor er der et skilt herovre? Okay, det nævner mig. Jeg tror, jeg tænker alt for meget over, at der var alt muligt, som der ikke er der. Wow. Det var et virkelig godt map. Jeg kunne rigtig godt lide alle de der... Altså, når man troede, man var helt smart, og man havde klaret mappet, så havde man bare overhovedet ikke klaret det. Altså, det kunne jeg virkelig, virkelig godt lide. Det var genialt. Det synes jeg. Og det er også langt sådan, jeg har brugt sådan over en time på et map, faktisk. Og jeg synes, det er sjovt hele vejen igennem. Ja. Yeah. Så det kunne... Hvis han laver flere maps i fremtiden her, så kunne jeg godt finde på at spille nogle af dem, fordi... Det er det, der er mega godt. Så kan jeg få nogle andre med næste gang. Nu må vi se. Men uanset hvad, hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide en like og subscribe. Og så ses vi bare næste gang. Ved du hvad, vi vinker ikke dengang, vi gør sådan her. Hej hej. Ej, det er for sjovt, det kan man ikke. Det kan man ikke, man gør sådan her. Hej.